Så er prøven slut. Læg jeres blyanter og jeres kuglepenne fra jer. Tak. Mange tak. Frederik. Tak skal du have. Tak. Ja. Jeg var slet ikke forberedt. Jeg var ikke klar i dag. Er der overhovedet nogen chance for, at jeg kan få lov til at prøve om? Jeg kan den. Jamen, det kan man ikke, Frederik. Jeg vidste ikke, det var i dag. Nej, det kan man desværre ikke, Frederik. Det kan man ikke. Ej, altså. Fed bil. Wow. Tak skal du have. Ja, ja, den er virkelig kørt super køreglæde. Ja. Hvor skal du hen? Jeg skal bare til hovedbanen. Til hovedbanen? Ja. Du kan godt få et lift, hvis du vil. Virkelig? Ja, det er fint. Sæt dig ind. Ja, sæt dig lige af. Kan du med til stationen? Ja, selvfølgelig. Hej Simone. Nej. Hvad laver du her? Ja, hvad tror du, Frederik? Du skal aflevere bilen i dag. Hej. Simpelthen. Prøv at gang. Det er overhovedet ikke, som du tror, det er. Jeg er gået 14 dage. Overhovedet ikke. 14 dage. Vi har lavet lektier hele dagen. Og jeg har faktisk lavet alt om. Jeg fester ikke mere. Frederik. Jeg går ikke ud mere. Frederik, jeg er ligeglad. Jeg bryder læse privatøkonomi kun på grund af dig. Gider du give mig mine nøgler, tak? Det er ikke, som du tror, det er. Jeg var til prøve i dag. Jeg tror faktisk, det gik sindssygt godt. Super. Nøglerne. Tak. Du skal vide, at jeg har totalt forandret mig. Jeg gider ikke alt det lort mere. Jeg er blevet 1000 gange bedre. Sorry, du er smuk nødt til at tage en taxa. Wow. Er du okay? Ja. Bare så meget lige. Jesus. Hvad fanden der er du, mand? Hvorfor fanden tager du ikke telefonen og ringer til dig? Vi har haft en aftale lang tid. Jeg er super ked af det, sorry. Nej, jamen fuck det, det går nok. Prøv, hold kæft, for der er jo mange sure kællinger i den her bygning, mand. Så møder jeg Simone, så siger jeg hej, så kommer hun lige forbi mig, så kommer der en kurs bagefter, så vinker jeg lidt sådan hej hej. Hun går også bare lige forbi mig. Ja, de er ikke glade. Der lugter af fisse her, hva'? Kæft, der lugter af fisse, mand. Drikker du champagne? Hvad? Ja, det vil jeg sgu gerne, du. Nå, prøv at her, Basmand. Hold kæft, der bliver gået til den derinde, hva'? De knipper hele dagen, det er Er mega det irriterende. sindssygt, mand? Det er vanvittigt, det der. Hold kæft, jeg elsker at lytte. Jeg er bange for, at væggen falder ned nogle gange, ikke? Det er simpelthen så frækt. Det går lige pikke, manden, du. Nå, kom her, sæt dig. Jeg skal snakke med dig. Nu kører det, Bassemand. Gør det? Du er blevet kæmpe viralt. Er du med? Fedt. Så tænker jeg, da jeg ringer til dig. Fuck, hvor er det irriterende, at du ikke tager telefonen. Hold kæft, du er en klovn. Og det er der, hvor Uffe Holms hjerne, den begynder at stikke af. Det er der, hvor jeg er fucking genial. Så tænker han videre. Klovn, sitcom, Kasper Christensen, Frank Varm. Bum! Folk elsker klovn. De sluger det råt. De synes, det er det fedeste i verden. Ja. Så tænker jeg, vi laver en serie om os to, hvor vi spiller os selv. Det kan da ikke være så svært. Jeg kan jo ikke spille skuespil. Ja, det kan Kasper Christensen sgu da heller ikke. Det er da også lige meget, mand. Folk vil da elske os to vel rundt. Hvem er den bedste i hele verden til at spille Frederik Fetterlein? Brad Pitt. Nej, det er dig. Frederik Fetterlein er den bedste til at spille Frederik
Frederik Fetterlein. Jeg skal også bare spille mig selv. Så går vi rundt, så laver vi det halløj. Nu må du kraftedeme stoppe med det fucking lort der, mand. Vi prøver kraftedeme at arbejde, altså. Ellers så må du knippe hende i munden, så vi kan få noget fred. Der er kraftedeme nogen, der er på arbejde, mand. Men her, rolig. Prøv en gang. Hvem vil sende sådan noget her? Hvem vil ikke, vil jeg hellere sige. Det er da spørgsmålet. Hvem vil ikke sende det? Vi har DR3, vi har Zulu, vi har, hvis det går helt galt, TV3, og hvis det går helt galt, så streamer vi lortet på nettet. Ikke? Så betaler det kraften dyredomme for at se os tage os rundt, mand. Det er der masser, der vil gøre. Den sidste idiot er jo ikke født endnu. Ej, hvor godt. Man har bare lyst til, ikke? Man bliver fuldstændig gal i pikken, jeg ligger og hører på det der, ikke? Det var det hele tiden, eller hvad? Ja, hele tiden. Man har bare lyst til at løbe ud. Jeg har prøvet at komme ind. Jeg har prøvet at komme rundt på terrassen. Hvem er det? Lypse, og lige det åbner, så bare fyrer man skal. Og så bare en til. Hvad så? Så er der kraft, der var der. Hold lige kæft, det er fået galt, mand. Så lige nede på Harry's Place. Hold kæft, nogle pikhoveder, mand. Ja. Vores kraft dem, jeg tror, at de skylder dig på tjeneste efter alle de gange, de har ydmyget dig gennem årene, mand. Fuck, hvor er det irriterende, mand. Hvad fanden skal vi så gøre? Og det er typisk de idioter. De kan bare ikke genkende fucking stor kunst, selvom det står lige foran snotten på dem, Det er en fed idé. Den fede idé, du havde der. Det er verdens bedste idé, Jeg er fuldstændig enig med dig. Vi skal bare have nogen med på det. Hvad fanden gør vi? Nu skal vi... Jeg kender snart ikke flere mennesker. Så skal jeg prøve at ringe til lillefar. Hvem helvede er lillefar? Ålen. Peter Ålbæk? Ja. Altså, ham får vi ikke bare et møde med. Ham skal man kende. Jamen, han er min nabo, så det tror jeg godt, jeg kan. Men han bor slet ikke i København, han bor ude på landet. Ja, man har en boldelejlighed på Stege. Var det ham, vi hørte her forleden? Nej, det tror jeg. Hold kæft, han knipper igennem, men han knipper som champ. Hvor er det sindssygt, mand. Tænk, at jeg har fået stiv pik af at høre Ålen knip. Det er sindssygt. Skal jeg prøve at ringe til ham? Ring til ham med det samme, Hvor skal jeg ringe til ham med det samme? Ring til ham og Så ved jeg, om der er ja eller nej. Vi to har en idé, og vi skal bare have et møde med ham. Ikke? Gerne i den boldelejlighed der. Ålen. Fedt. Det er fætter. Prøv en gang. Jeg har simpelthen brug for din hjælp. Jeg har et skide godt projekt sammen med Uffe Holm. Fuck, det er kaffe over det hele, mand. Ja. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Lad mig lige forstå det her. Den fuldstændig unikke idé, den nye strålende stjerne så i dansk film og tv's firmament, det er en en-til-en kopi af Klovn. Det er måske ikke. Ej, altså jeg kan godt sige, altså... Jo, det er det. Men man kan også sige, at Klovn var også en kopi af noget andet, og det gik jo virkelig godt. Altså, det er ikke verdens største idé. Jeg er helt enig. Nu er det en en-til-en kopi med en afdanket Jenny-spiller, en afdanket stand-up-komiker, ikke? Ja, men det er jo noget andet. Det er jo ikke Kasper og Frank. Det er Nej, jo... det er det fandme ikke. Nej, men det kan jeg se. Altså, det er Fetterlein, og så Uffe, og jeg spiller hans manager. Hvorfor er du hans manager? Du er jo stand-up-komiker for helvede, altså. Og I optræder ved eget navn. Fuldstændig eget navn. Og nu er du pludselig manager. Undskyld, jeg siger det, ikke? Jeg ved nogle forretningsmand, ikke? Det der er kraftigt penge i ham. Jeg er helt Jamen, enig. hvad har du lavet, Frederik? Jamen, hvad har jeg lavet? Jeg har lavet Diva i junglen, Robinson... Diva i junglen? Vitters hus, og... Ja. Altså, det skulle kun været... Du griner, Peter. Du griner af det. Ja, det kan man får gøre ikke flere grunde. Blive glad, ikke? Jo. Vi kender dig ikke for noget som helst, der har substans eller kvalitet. Men folk... Og så er du kraftedet med en afdanket komiker som din manager. Hvor ringe kan det blive, altså? Har du nogen... Prøv at komme med en... Altså, jeg synes allerede, det er et afsnit her. Os tre sammen, ikke? Ja. Ålen, Ja. Uffe og Fetterlein. Ja. Altså, det er jo Hvis man genialt optog det idé her allerede, ikke? Undskyld, jeg skal fandme ikke være med i et eller andet, altså lorteserie, I er i gang med at lave. Nej, men det er også mest bare for at forklare, hvad det kunne have været, for eksempel. Ja, Ikke? Det kunne også have været, du ved, vi tog fisker eller sådan noget med kællinger eller sådan noget. Det kunne have været alt muligt. Fede ting, ikke? Helt klart. Ja, det lyder edderborderer mig som det ringeste, jeg har hørt i meget lang tid. Men hvis det er så pisse dårligt, ja, så min lange erfaring lærte mig, at så kunne det også være det lille nye, der kommer. Så jeg bliver nødt til at have en betingelse, hvis jeg skulle gå ind i det. Og det er, at jeg skal have en instruktør, jeg kan stole på, ikke? Ja. Jeg tænker sgu, er sådan en som Thomas Willum. Kender I ham? Han er god. Han er pissegod, mand. Elsker ham. Han skylder mig en tjeneste. Hvis vi bare har dig i ryggen, og så Thomas på sættet. Jeg giver ham et kald, og så, hvis han er på, så vil jeg overveje det. Ja, så hvis han siger ja, så er du på.
Nej, så vil jeg overveje det, sagde jeg, ikke? Så overvej, det er allerede godt. Det er skide Yes. fedt, mand. Det kan være, at vi ses på stadion. Ja, det gik skide godt, ja. Efter også noget lort, at Simone kom på posten med det her. Her er Clauber. Hvad fanden er også for det lort, ikke? Uheldigt, det er, hun lige skal møde op her, mand. Jeg er så uheldig. Og i øvrigt, mens jeg lige husker det, ikke? Det der fucking business, du går til, ikke? Det der kursus der, Det er skide godt. Det er noget lort. Du skal droppe det. Business, det er noget, du laver. Det er ikke noget, du læser om, okay? Skal du se, nu får vi sparket den serie i gang der. Så kommer hun kryblet tilbage som hun herrer. Tror du det? Superstjerne. Ja. Er det din telefon? Prøv at tage den, det kan være, det er ålen. Det er kraftemålen. Så tag den nu. De har fået nye løbebånd. Det er pisse besværligt, altså. Tag nu den telefon, hvis det er ålen for helvede. Ej, nu kommer mit kraft også som op. Hvorfor fanden? Det var ikke. Nå. Ja, det er fint. Ja, jeg er lige ude at gå en tur. Der må sgu da være sådan en dam. Nå, men jeg er nødt til at løbe. Okay, men det... Så ved jeg det. Super. Okay, Tak, hey. der. Tak skal du have. Fuck, mand. Hvad siger han? Thomas er på. Fuck, hvor godt, mand. Han er på. Så er vi i gang. Ja, han er på. Prøv her. Jeg har kraftedeme hjulpet Thomas så mange gange, mand. Selvfølgelig siger han ja. Prøv at høre, der er et lille problem. Hvad er det? Thomas vil kun lave det, hvis du ikke er med. Hvad? Han synes ikke, du er sjov mere. Så han gad ikke lave det, hvis du Hvad er på. fanden snakker du om? Det er kraftedeme af mig, der har coachet ham til det der Vild med Comedy, hvor han blev nummer 2. Jeg skulle da pikke sjov. Jeg er fucking uforholden, jeg er fucking champion. Jeg skulle da de sjoveste mennesker, der fucking hele Skandinavien. Jeg er helt enig. Men altså, Thomas sagde ligesom, at det var en ultimatum. Hvis du var med, så gad han ikke lave serien. Men altså, jeg er jo bare ude så. Altså, det er jo det vigtigste, at vi får lavet. Altså, det skal jo laves. Ja. Der er jo ikke en kæft andre, der gider gøre Ja, det, mand. pisket, jeg vil jo skide gerne dig med. Som en birolle. Nu skal jeg skide igen. Sjovt nok, ikke? Fedt. Jeg skal også skide. Det er jo ikke særlig sjovt. Nej. Han siger champ hele tiden. Jeg forstår ikke, det er simpelthen så umorsomt. Hey, halløj. Hej. Det går det. Det går fint. Hej Frederik. Hej. Det var da tidligt, vi lige røg programmer der, hva'? Ja, altså, jeg synes, at fremmede, det er jo venner, man ikke har mødt endnu. Det er fandme sjovt. Godt, du kommer med de der små, Jonas. Det er rigtig Tak, glad for. Thomas. Og så champ. Ja. Skide godt, vi lige fik styr på det hele der. Ja, den er lukket. Det snakker vi med. Super godt. Og Frederik, hvor jeg så den der video på YouTube fra din polterabend. Ja. Fuck, hvor er det sjovt, mand. Det er rigtig, rigtig sjovt. Jeg synes, det var genialt. Fuldstændig genialt. Det er jeg pisseglad for. Ja. Og Thomas, jeg er super glad for, det er dig, der skal lave det her. Blinkende lygter. Legendarisk. Det skal jeg så sige videre til instruktøren, men det var ikke mig, der lavede den, så... Men tak alligevel. Er du sikker? Ja, det er jeg ret sikker på. Ham, der lavede den, han hedder Anders Thomas Jensen, og jeg hedder Thomas Willum Jensen. Jo, men det lyder fandme også meget som det samme. Og jeg kan godt forstå, at Det er stadigvæk en anden instruktør. Ja. Det skal du ikke tage det. Den er god nok. Det er et andet navn. Det er jeg ked af. Ja. Jeg synes faktisk, altså det der, det er jo et rigtigt karaktertræk. Det synes jeg, det er jo vildt sjovt at tage det fra Fetterlein og putte det over i serien. Det er en dumhed, han har i virkeligheden, som vi tager med i serien. Det er faktisk meget sjovt. Hvor han ikke kan huske navnet. Det er sjovt. Det er da ikke skide sjovt, det der røvirriterende, han kan huske. Ja, jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Dumhed kan være skideskægt. Det er sgu rigtig godt, det der, Jonas, fordi det kan vi godt bruge til noget. Fordi det der med, det er jo også noget med at improvisere, ikke? Og det er jo, når vi improviserer, at det ligesom bliver rigtig magisk, ikke? Jo. Så jeg synes, det er godt, du kommer med de der små idéer hele tiden. Tak. Men Frederik, vi skal jo også finde ud af, om du kan andet end at spille tennis. Så jeg foreslår måske, at vi laver noget impro. Hvad siger du, Uffe? Ja, det er super stærkt. Så foreslår jeg, at hvis du går udenfor, Uffe, så smider du jakken. Ja, så kan vi sgu lige lave noget impro. Ja, fedt. Det er rigtig godt. Jeg er helt med. Det, jeg synes, der er vigtigt her, det er jo, at vi får dig ud i alle krone. Man skal kunne græde uden at være ked af det. Fuldstændig. Prøv Jonas, det går sgu ikke det her, altså. Ja. Altså, det er ikke godt nok, altså. Altså, kan der ikke blive nogen serie, eller hvad? Jamen, prøv, Frederik kan jo ikke spille.
Så altså, det kan vi ikke. For mig, der kan det være en kæmpe stor chance. Jeg har kun lavet sådan nogle vanvittige råberoller, alt muligt. Hvor mærkeligt, Jonas. Her der er en mulighed for endelig at komme ind og kunne spille en rigtig vennekarakter. Hvor jeg kan have en ven og sådan noget body-movie. Det er med mig irriterende der. Du kan ikke blive ked af det. Altså, der er jo masser af... Jeg er heller ikke ked af det. Jeg er bare ramt af, at det er en mulighed, der står lige foran en. Og så, fordi han er dårlig, så kan det ikke lade sig gøre. Det er da mega irriterende. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det går ikke, altså. Det er sådan, det er. Og det kan vi ikke lave om på, vel? Altså jeg ved ikke, så skal Frederik pludselig... Så skal han kunne spille. Men der er jo muligheder i alle mennesker. Prøv at høre. Jeg kan godt lære Fetterlein op. Hvad med Pilou Asbæk? Ja, Pilou Asbæk, han var fandme håbløs, mand. Ham fik jeg faktisk vendt fuldstændig fra at være virkelig, virkelig dårlig til at være virkelig, virkelig god. Han fik du sgu på ret kurs, kan man sige. Han var røvdårlig, og nu er han røvgod, ikke? Altså, man kan sige, man kan ikke lave om på, hvordan Pilou ser ud. Han kan gøre for, at han føler, som han er. Men han er jo blevet mega god. Han spiller meget tit soldat. Ja. Men så, så lad os mødes på onsdag. Kan du nå det? Jeg æder med mig lort, for jeg kan. Så ses vi onsdag. Fedt. Men skal vi så ikke bare tage hjem til mig og øve, eller hvad? Nu? Jeg kan ikke i dag. Jeg kan i morgen. Men det passer også super. Det vil være super perfekt. Så kan jeg lave noget mad, så kan vi drikke lidt vin eller sådan noget. Ja, det lyder super lækkert. Klokken 18. Ja, det er fint. Fedt, mand. Skide godt. Det glæder mig. Tusind tak, jeg glæder mig også. Det bliver så hyggeligt. Fedt. Ses, fætter! Du skal ikke vinke til ham. Jeg prøver bare at være høflig. Det skulle da være fedt. Nu er vi i gang. Prøv at se der, Frederik. Kan du ikke slappe lidt ind med de kaffekopper? De flyver over det hele. Du går jo ikke ud og samler den op, vel? Det gider jeg heller ikke, vel? Undskyld. Kan vi tage en toast?